Godmorgen. Og jeg har været inde og hente kød. Jeg glemte lige, at vi ikke optog, så jeg var lige hurtigt inde og stjæle noget kød, Mads. Altså, noget af det der er sat i ovnen for i sidste episode, I ved, ja. Okay. Kød, uden du har sagt noget til mig? Ja, jeg har haft nogle bøffer. Nu har jeg kun én. Hvorfor har du ikke sagt noget til mig? Fordi din stemme er blevet meget lav. Undskyld. Dis. 2 sekunder. 2 sekunder. Sådan der. 3 der. Nej, det var med det der. Den der. Sådan der. Hvad laver du? Damer, okay. Vil du have vand der? Ja. Så vent lige, vent. Nej. Jo, jeg skal lige. Jeg drukner. Op her. Så kan vi lige hurtigt samle den, hvis du lader være med at tage det der. Så kan vi lige få stabiliseret det. Så bør jeg ikke rende frem og sådan der. Nu kan vi godt løbe. Nej, vent lige, det kan du ikke. Sådan der, nu kan du. Så er der vand. Yay. NSH gik lige stykker, ikke også? Det ved jeg ikke, den forsvandt bare. Jeg hørte ikke nogen død lyd. Det gjorde jeg. Nå. Gætter på, den gik i stykker. Undskyld, ho. Det var ikke sådan, det jeg skulle gå. My god. Du skal lave mig en ny ho, jo. Okay. Jeg kan lige bygge sådan en gigantisk konstruktion, bare for at få en village op af vandet. Ja. Vi reddede ham. Nu er han så fanget ind i et bur. Og han har ikke rykket sig ind lige siden. Nej. Det tror jeg, han er super. Jeg ved ikke. At du griner sådan grinsmilde, mens du taler. Hvorfor fanden har jeg nu ikke de der seeds? Oh my god. Har du ikke seeds? Nej, jeg har lagt seedsene. Der var seedsene. Sådan, tak. Smart skat. Nej, nu løber han! Hva? Jeg glemte at lukke døren, da jeg gik, fordi jeg tænkte, han står alligevel bare over i sit hjørne. Oh my god! Og nu er det ligesom besluttet, at det var span. Fanden skat. Jeg er ude og hente vand for at sådan fange ham. Kan du noget hjælp, skat? Ej, jeg har styr på ham nu. Ej da. Ja. Sådan der. Kan vi sige 16 minutter? Kan vi sige 10 minutter? Ja, okay. Så må episoden bare blive lidt kortere. Hvad blev det? Jeg skal spise om 5-7 minutter. 5 hvad? 5-7 minutter. Okay. Hvor lang tid er der gået nu? Der er 16 minutter tilbage. Har du tilfældigvis nogle boners somewhere? Nå. Jeg har så rimelig god til at fange ham der nu. Hvad? Jeg havde brugt lige tid på at farme der op af hullet, og så da jeg gik og vendte ryggen til, og jeg havde åbnet for ham, så flygtede han ud mod havet. Så så jeg mit ansigt, så skubbede jeg ham hele vejen tilbage. Han blev pis bange. Bare sådan, du skal ikke løbe. Bare sådan, åbne for ham. Bare sådan, han rykker sig ikke alligevel, jeg behøver ikke lukke. Lige det med at vende ryggen til. Lad mig komme væk. Jesus Kristus. Så løb han fandme. Skat. Mm. Vi har 7 weed nu. 7 weed. Se om du kan skaffe nogle boners. Nogle hvad? Nogle boners. Skal jeg, okay. Jeg vil lige se. Jeg gider ikke sætte den her vej, den er så stenere. Jeg tager via havet et eller andet sted. Sådan dykker. Derp. Derp. Dykker derp. Dykker derp. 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 Dykker derp.
Høp døp, høp døp, døp døp, høp døp, døp døp, døp døp. Måske kan jeg allerede handle med ham nu, det kunne være. Ej, øv. Hej, Ben. Jeg overlevede lige. Der var jeg heldig. Det var din mor, der var ved siden af dig, var det ikke? Jo. Åh, hvor er jeg god. Jeg sådan like havde, jeg tror det var et liv tilbage, og var ved at totalt drukne os. Eller jeg drukne ned på et liv, og så nåede jeg lige at komme, lave hul, så jeg lige kunne komme fri. Sådan. Det er held. Jeg vil bare gerne have weed. Masser af weed. Jeg kan godt lide weed. Hvordan går det med min svampe? Jeg ved ikke, hvordan det går med din svampe. Fordi jeg ved, hvordan det gik med din svamp. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Okay, det er ikke nogen, der er vokset. Okay. Jeg har fundet en fabber. Og en rigtig fem en der. Jeg tror, den er stor. Den var mellem. Nej, det er dem, der hedder small, det der. Ja, der er det. Lad os se her. Intet. Du er henne. Intet der. Hvad med herinde? Check it, check it, check it, check it, check it, check it, check it. Undskyld, ho, det var ikke sådan, det jeg skulle gøre. Oh my god. Hvilken ho? Din tal mor. Op til mig. Ja, du er min ho. Hard, hva? Villager vil gerne kigge på mig, han har nogle flotte grønne øjne. Kan du ikke, vi skal få lavet noget tingling, så vi kan sælge det til ham, så vi kan få noget. Jo, men det er derfor, at du er på jagt efter bonus. Jeg kan ikke finde nogen. Jeg er på vej op nu fra havets overflade, hvor jeg er ved at drukne. Jeg har tid til at spise, mens jeg drukner. Der tager Ben Roll. Au. Hvorfor ændrer du tidspunktet? Fordi så kan det blive nat, og så kan du slagte nogle små skeletons. Du kan ikke bare ændre tidspunktet. Du ved ikke, hvad jeg kan. Du er fandme ikke gud, du er ikke. Spiser dig, ikke? Jeg kommer ud af dig. Mor. Hvad? Du holder ikke min mor, så so you can tell me what to do. Jeg ringer til din mor. Så blev Anne bange mig. Så her. Totalt mega bange. Jeg har masser. Og jeg har en slimeball, jeg også lige har lagt åbenbart. Charmerende. Ja, jeg kan det der. Se hvad jeg har. Hvad har du? Ej, det er flot skat, tillykke. Den skal stå et eller andet pænt sted. Kom med den. Kom med den. Hvor kan vi stille den? Det er et pænt sted. Så skal den stå der. Så lyser den op. Der har vi, så kan vi altid glo på guldblokken. Det er som der er som juletræet. Og den der sang der, hvor man går rundt. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen, og julen eller? Nej, ikke den. Den der med juletræet. Juletræet med sin pynt venter på, vi får begyndt. Nej, at guldblokken med sin pynt. Guldblokken med sin pynt. Hvad? Ændre juletræet til guldblok. Guldblokken med sin pind venter på, vi får begyndt. Ah, det har den været så kønt. Ah, det har den været så skønt. Så det er det, så jeg ikke husker den. Du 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 Dol, what? Lige der han. Prøv at se. Oh my god! Ben nakken. Så giv mig lige slag. Slå. Så er tak. Nå, så lidt. Det er en lidt hurtigere måde at komme frem på.
Det gør nok også lidt mere ondt, men fuck det. Creeper! Jeg vil gerne slås tilbage. Det kan du ikke, pis. Nej, du skal ikke slå mig. Ikke slå mig, please. Lad os se, hvad jeg har. Giv mig. 1, 2. To bonus. Det er næsten max, man kan få ud en skill sådan i bonus, er det ikke? Det ved jeg ikke. Jeg er ikke boner ekspert. Ja, okay. Hvad gør vi så nu? Vi skal den her vej. Nej, vi skal den vej. Jeg ved ikke, hvad jeg laver lige nu. Jeg er strandet på en ø. Helt alene med min kæreste, fuck. Så bliver det ikke værre. Tak. Du ved, jeg elsker dig. Hvad kan ham? Han skal have 20 for dem, det er pisse røvirriterende. Hvor meget har du indtil videre? 10. Kan vi ikke gange det med 2? Vi skal bare lige samle 10 mere. Har du noget string eventuelt? Eller? Nej, desværre. Nej, jo. No string here. No, Mr. String is no home, okay. Mr. String is no home. Mr. G String is no home. What? Ej, i dag der fik min mor til at grine, og jeg grønter, når jeg griner, og hun var like, ej Jan, har du hørt Anne, hun grønter, når hun griner her. Det er vist længe. Ja. Ja! Det er været 2 minutter. 2 minutter, hvor lang tid er tilbage optagelsen? 7 minutter! Okay. Jeg føler, at de 5-7 minutter blev lidt længere. Sikkert. Det er godt lige din mor. Hun kan også godt lide dig. Ja, det ved jeg godt. Dit ansigt, der var sådan, har du fået lov til dine forældre til at komme på mandag? Ja, har du fået lov af mig? Dit ansigt, ikke? Det var virkelig priceless, du så bare sådan, det var så sødt. Jeg ved, hun elsker mig. Hvem elsker ikke dig? Spørgsmål. Jeg ved ikke, jeg er bare god til det der med, jeg er bare god til det med svigerfælder, det har jeg fundet ud af. Hvor mange har du haft? Minus 3? Hvad? Jeg har haft din. Og det er det. Og det er det. Og det klarer jeg meget godt. Jeg er så sød og uskyldig og nuttet. Ja, det kan vi også se, når du kører med tog. Åh, fuck dig. Du er klar, der sad sådan, da vi var i toget, da du stod hen ved mig, ikke også? Så ham der manden med de blå shorts der, og den der dragt, ikke også? Ja. Han glodede hele tiden på din røv. Sikkert. Og jeg bare, jeg stod bare sådan en dræberblik til ham. Sjov nok, så vendte jeg ikke min røv mod ham. Jo, da du stod og talte med mig på et tidspunkt. Nå. Der havde du din røv mod ham, og han, sådan en gammel mand, han glodede bare, jeg var sådan like. Wow. Altså, klam. Jeg ved ikke, at jeg har gode former, ikke? Men altså. Bare sådan like. Hvad sker der? Okay, klik lige like, hvis du synes, det er klamt. Hvis en mand, han var, vi var mindst 35, glod på en 13-årig røv. Hey, jeg har altså bare gode former her. Klik lige like. Please, støt bare op i det her. Det er nastigt. Og læg en kommentar med, hvad I synes om hele den her sag. Om I godt kan lide den, om I elsker den, om I vil se mig. Jeg opdagede kun, at han stirrede på mig, da vi kom ind i toget, og det var det. Ja. Men opdagede du kun det? Ja. Jeg troede, du havde opdaget en glod på din røv. Nej. Ham der vagten der, han var like mig. Han stod bare og kiggede ned i jorden hele tiden. Så hvis han lavede jer ned og glod ned i jorden. True. Han må egentlig kede sig. Sikkert. Hvorfor løber jeg bare rundt i cirkler? Jeg bruger energi, det er ikke så smart. Det ved jeg ikke, jeg er fisk. Er du fisk?
Har du Åh, ikke er du fisk? træt? Ja, Jeg du er træt. Så er det godt, du skal ligge i min seng i morgen. Ja, jeg glæder mig. Det kan være lidt meget. Charmerende, ikke også? Ja. Jeg er en motorcykel. Rum, rum. Ej, jeg er ikke en motorcykel. Jeg er en kvindelig munk. Ej. Fucking. Du fanger en pind. Så vent lige, så bliver det der. Ah, jeg er fanget. Jeg okay, nu prøver jeg at komme væk. Hvad vil du gøre for at beholde binden? Du skal fandme ikke selv hoppe i vandet. Nej, det gør en rigtig fisker ikke. Han falder i. Ellers... Hvorfor har du en dierskovl? Det har jeg ikke. Hvorfor er det en firkant der? Det ved jeg ikke. Jeg har lyst til at gå ned og se det. Det var et meget interessant rum. Jeg skal ikke gå nu, fordi jeg skal spise. Wow. Hvad sagde du? Jeg skal spise nu. Skat, din mik. Jeg skal spise nu. Ah. Så siger vi hej. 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 Og i næste episode, så står jeg på land, bare lige så I ved det. Hej.